Hvad så det allesammen? Det er nu vi her, og jeg er klar med noget Bedwars, og det er altså efterhånden noget tid siden, jeg har spillet det her spil. Den update video, jeg lavede for noget tid siden, var faktisk meningen, at jeg skulle have spillet Bedwars, men da jeg har lagget en del, så ville jeg altså ikke spille det, og nu kan I se, at jeg flyver simpelthen luft. Det er altså simpelthen fall damage, det synes jeg ikke er i orden. Well, well, well. Hejsa til jer, der stadig ser med. Jeg håber, at... Jeg ved godt, at det er noget tid siden, jeg har uploadet endnu en gang, men jeg håber, at, at I stadig nyder, når der kommer et eller andet fra mig. Jeg ved godt, at der går længere og længere tid imellem, men det vil jeg altså prøve at rette op på, for jeg synes altså simpelthen selv, at det er for dårligt, at jeg ikke, lige får uploadet lige så ofte, som jeg gerne vil. Men, men sådan er det altså. Jeg prøver, men jeg har også de andre kanaler at prøve at holde kørende, og... som jeg har snakket om, så det er ikke lige så ofte lige i øjeblikket, at jeg har lysten til at spille Minecraft. Men i hvert fald lige nu, så tænkte jeg, at jeg vil ind og spille. Jeg havde lyst til det, så derfor så gjorde jeg det. Og sådan er jeg bare. Så gør jeg det da. Som I nok kan høre, så er min stemme ikke helt god. Og det har den nok aldrig været. Men den er ekstra ikke særlig meget god i dag. Og det har den altså været de sidste par dage. Jeg er sådan småsyg, men jeg tænkte alligevel stadig, at jeg vil optage. Det er også mærkeligt, at jeg så beslutter mig for, at nu vil være en god idé at optage, når jeg i lang tid har kunnet optage, hvor jeg ikke har været syg. Så beslutter jeg mig for at gøre det lige så snart, jeg er sådan småsyg. Det er super duper. Det var lige før, at ham der, han gav sådan en åbning der. Det er virkelig lang tid siden, jeg har pvp'et, så... I må altså undskylde, hvis jeg lige kommer lidt større problemer, end jeg måske burde. Nogle gange her. Ja, det gør jeg her. Kan jeg se på det hele. Noget jeg ikke har lyst til, det er, at ham der lige kommer over til... fik jeg skubbet ham ud? Jeg tror måske, jeg fik skubbet ham ud. Hans seng er i hvert fald blevet taget ud. Det er jo rart. Men han har altså alle mine diamonds og... eller... alle mine fiddelige hutter. Og han bliver simpelthen taget fra den der side nu. Gray er stadig i sin seng. Sådan der. Du er færdig nu, Gray. Ja, hop derned. Jeg vil faktisk gerne have, at du ikke dør endnu. Noget pis. Ja, ved du hvad. Hvorfor er det, du gerne vil herover? Hvorfor er det, du ikke vil tage Grays seng ud? Er I bedste venner eller hvad? Hvordan er det lige, det fungerer? Ud med dig, Gray, også. Ud med dig, også. Okay, vi spiller bare de her diamonds til hinanden. Det er super nederen. Der er ingen af os, der får lov at beholde dem. Nå. Hvad gør vi så i mellemtiden? Hvad har vi her? I kan få os det her svær her. Hvad kan vi ellers gøre? Ikke så meget. Måske købe nogle blocks. Så læg dem her hernede. Jeg venter altså, sådan så jeg kan købe noget bedre gear. Jeg vil meget gerne ind i midten af emeralds og sådan noget, men det kan jeg altså ikke rigtig få lov til, føler jeg. For ham herovre, han er altså en bisse mod mig. Og jeg skal bare have en pickaxe, så er vi altså flyvende. Og det tror jeg altså faktisk, jeg går tilbage og køber nu. Så jeg tror faktisk ikke, at det er særlig godt at have clay i forhold til, hvad hedder det? Hvad hedder det andet? I forhold til uld for satan. Jeg tror ikke nødvendigvis, det er en kæmpe stor fordel. Det kan godt være, at jeg tager fejl. Men jeg føler det ikke, fordi at hvis jeg bare køber sådan en her pickaxe, så kan jeg altså få taget mig rimelig nemt ud. Og som I kan se, så er han faktisk også gået væk fra sin ø. Så hvorfor ikke bare gå over og prøve at tage ham ud? Sådan der. Så han seng i hvert fald taget ud. Og han har altså fået opgraderet noget af sit gear, må man sige. Og jeg får ikke ramt ham særlig mange gange der. Det var lidt dårligt. Men jeg prøvede. Og hvis man ikke prøver, så sker det heller ikke. Lad os lige få købt et eller andet lækkert her. Inden han lige får taget os ud. Det gør han ikke. Det gør han simpelthen ikke. Tør han ikke at gøre imod os. Jeg ved godt, så bliver vi sure og kommer tilbage. Jeg tror alligevel, uanset hvad, vi bliver sure og kommer tilbage. For han dræbte os jo sådan set lige før. Hvis jeg lige kan skubbe ham ud. Han skal bare ikke få lov til at komme her tilbage. Hvis jeg lige stiller mig her. Hvis han går ud på broen, så er han da tosset. Det er da bestemt ikke en fordel for ham. Sådan der, ud med dig, ud med dig. Oh, nej, hvis han får mig her, ikke? Hvis han får mig ud, og jeg ikke får ham ud. Ja tak, jeg formår at få ham ud der. Sådan der.
prøver, hvad laver ham der? Din seng er taget ud, mate. Gå tilbage og tage ham der. Det sagde et med sønder. Det skulle lige være, vi kan købe her. Det ved jeg egentlig godt. Vi skal have købt... Nej, det kan man ikke købe for det. Åh, shit. Og ham her, han prøver simpelthen at tage den seng ud, der er taget ud. Det er super smart af ham. Det er ikke min ny mate. Det er... Du er det forkerte sted. Jeg venter lige på ham. Venter lige på ham. Han prøver mig. Det gør han måske ikke alligevel. Ved I hvad, jeg tager en chance. Ej, jeg kan ikke ramme. Han får lov til at tage min seng ud. Det er det, han gør. Jeg giver ham lov. Nej, det gør jeg så ikke alligevel, fordi han... Det behøver jeg simpelthen ikke at give ham. Hold op. Det gjorde han ikke så godt, det der. Det var en lidt alternativ måde, han prøvede på. Og ikke alternativ kun på den gode måde. Lad os lige prøve at se her. Lad os lige købe en masse af dem her, sådan så vi lige kan få dækket vores seng til igen. Og så skal vi altså ind i midten. Det har vi ikke været i nu. Og lad os skynde os derind, inden han der kommer herover igen. Jeg tror ikke, at han misser to gange. Det var godt nok ikke særlig godt, at han ikke ramte der. At han ikke lige kunne finde ud af det. Men sådan er det. Det er altså en rigtig god måde at angribe på. Men den klarer han ikke så godt. Så må vi jo straffe ham. Hvordan kan vi straffe ham? Det kan vi selvfølgelig gøre ved at gå over og tage ham ud. Men vi kan lige måske først tage vores nabo ud. Så håber på, at det er nok. Please ikke at dække den til mere end det her. Oha, det var godt, jeg brugte min pickaxe alligevel. Åh ja, okay, der tror jeg faktisk godt, jeg kan vinde den her. Det kan jeg godt. Sådan der, dø. Og masse dejlige ting til mig. Ind med dem her. Nej, ved I hvad, jeg tager den faktisk. Så går vi herover. Køber armor. Kunne vi måske godt have købt noget andet. Noget til vores sværd måske. Men nu tager jeg i hvert fald min seng ud. Og det må han også gerne. Så tror jeg, han hunter mig ned. Det vil jeg i hvert fald gøre, hvis jeg var ham. For jeg kommer ikke til at gå over til hans base lige nu. Han kommer også og hunter mig her. Ud med dig. Og så har vi altså... Så han skal selvfølgelig bare dræbe mig en gang. Men jeg føler lidt, at vi har kortene på hånden. For vi er altså inde i midten. Vi skal have en enderpearl, og så skal vi altså have armor. Og så tror jeg altså, vi er Gudi Mahmoudi til at gå. Amuka. Og vi får også en masse dejlige emeralds her. Og hvis han bare kommer ind i midten igen en gang til, så spiller han bare sin tid. Så ham vil jo nok give op, men jeg skal selvfølgelig ikke give ham god råd. Så det er der ikke noget, jeg skriver i chatten til ham, det er da helt sikkert. 16 sekunder burde jeg vente. Hvad siger den? 9. Så koster 6 købte, jeg burde faktisk vente. Jeg har bort vandet dog. Og det gør vi. Det gør vi sgu. Jeg kunne faktisk prøve at se, om jeg kunne komme op på al den her tid her. Jeg kan ikke komme hele vejen op på den tid, men jeg kan i hvert fald... Det kunne jeg måske næsten godt. Så den her er perfekt. Og så hopper vi lige ned i vandet. Er vandet der? Ja, det er det. Og hopper ud. Og så lige bare over. Få en masse emeralds. Lige få de, dem, der er herinde. Bum, bum, bum. Og så kører vi ellers tilbage. Og så skal vi bare smadre hans seng. Hvor er hans seng hen? Hvor er grøn hen? Grøn er hele vejen derovre. What the? Han er faktisk lige ved siden af blå. Jeg kunne bare angribe ham tidligere måske. Det ved jeg ikke. Han er gået hele vejen rundt om. Han gider simpelthen ikke ind i midten. Han laver, jeg vil ikke ind i midten challenge. Det gider han simpelthen ikke. Det skal han ikke røre ved. Han skal slet ikke have nogen emeralds. Det gider han ikke, det pis. Og der. Lad os få købt sådan en der. Og så lad os få købt en enderpearl. Vi kan ikke, desværre ikke købe mere. Det er lidt ærgerligt. Sådan her. Men det er egentlig også fint nok. Jeg tror, vi klarer den. Og så går vi lige herud. Lad os lige hoppe herud der. Jeps, og så er spørgsmålet, om det er nok det her. Er en enderpearl nok? Sådan her. Det er det. Spørgsmålet var egentlig mere om det var ikke så meget om en enderpearl var nok. Det var mere om... Okay, vinder jeg den her overhovedet? Det er jeg ikke engang sikker på. Jo, det gør jeg. Det gør jeg. Stærkt. Spørgsmålet var mere, om jeg skulle have en pickaxe, der var bedre, eller om jeg skulle have noget
noget, du kunne springe, men det var egentlig fint nok, at vi klarede den, og han wower mig lige. Det er fantastisk. Jeg elsker, når folk wower mig. Vi tager et spil mere. Og vi skal simpelthen på legepladsen. Vi skal på playground. Og der skal vi altså ned. Og lege sejrsager, forhåbentlig. Det behøver vi faktisk ikke at lege. Vi kan faktisk bare sørge for, at vi vinder. Og det vil jeg da gøre alt, hvad det står i min magt for. Og lad os prøve at se, om det ikke kan lade sig give sig. Men lad os først lige få taget nogle materialer, inden vi går ud. Det sidste spil gik jo egentlig meget fint, så lad os prøve at se, om vi kan gøre... Ja, hvad kan man sige? Gør kunsten efter. Det var det ord, jeg ledte efter. Gør kunsten efter der. Så det kunne være lækkert. Det kunne være lækkert. Lad os lige få en mere, kom nu. Sådan der, tak. Så kan vi lige få købt 2 meter mere, og så kan vi så komme hele vejen ind. Noget vi lige gør, er det lige hvor jeg dækker den her til. Jeg kan faktisk ikke huske, hvordan det er. Om man kan komme hele vejen ind på, hvor mange blocks man skal have her. Jeg kunne det en gang. Det kan jeg altså ikke mere, det er simpelthen for lang tid siden jeg spillede. Men lad os prøve at se, om det her det ikke skulle være nok. Det tror jeg. Jeg er ret sikker på, det nok. Wow. Godt han ikke var der. Jeg troede simpelthen, der var længere derinde, end der var. Ved I, hvad vi gør her? Så laver vi lige en smart en her. Please hop ud. Det er ellers en klassiker. Det er der mange, der gør. Der er mange, der hopper ud, når man gør sådan der. Hopper det sådan skævt lige inden. Ja, det når du ikke, det der, mate. Det når du ikke. Du har til gengæld stensvær, så jeg skal have hits ind. Jeg smadrer din seng. Det er tyveri ved højlys dag, det der. Det så vi alle sammen. Jeg smadrede sengen. Men den skulle simpelthen ikke smadres. Det var ikke, det stod ikke i dansk kontrakt. Det er selvfølgelig ærgerligt. Og vi bliver bare ved med at feed ham diamonds, tænker jeg. Hvis han selvfølgelig kan vinde over mig i en dødens duel igen. Kan han ikke. Det skal han ikke have lov til at kunne. Skal han simpelthen ikke kunne. Det er så selvfølgelig ærgerligt. Jeg skal bare lige... Ja, præcis. Præcis. Du skal ikke nå at dække det der til. Og så skal du lige blive slået ud. Hvorfor er det, jeg er blevet dårlig til det her? Det er selvfølgelig lang tid siden, jeg spillede det, som sagt. Men det er super trist. Jeg feeder ham bare diamonds. Og ham der, han kommer herover nu. Okay, den er gik ikke ud. Og god ender. Sådan der. Han er over nu. Og ham tager vi så ud. Skal ikke have lov til det der. Skal vi prøve at se, om vi kan komme hele vejen over? Jeg tror godt, vi kan komme hele vejen over. Jeg tror ikke, han dækker den helt til. Det har en krat hjemme, altså. Det skal han ikke have lov til. Vi har en pumpkin. Hvad hedder den? Pumpkininator pumpkin. What the fuck? Okay, ved du hvad? Det skal du ikke have lov til der. Jeg kan godt det her. Jeg kan godt det her. Sådan der. Tilbage med mig. Okay, ham den er vanvittigt godt gear. Jeg er færdig. Jeg er færdig. Det har jeg sagt før. Uden at være det. Så lad os lige lave den igen. Lad os lave den dyre. Gør jeg sådan her. Så lad os købe noget clay. Og dæk lortet til. Ved du hvad? Du får simpelthen ikke lov til at komme over der. Sådan der. Ud med dig. Ud med dig. Kan du falde ud? Nej, det er løgn. Nu er du et kæmpe problem. Nej, det er du så ikke. Du har hoppet på det helt rigtige tidspunkt. Og ham derovre, han er simpelthen ikke hurtig nok. Vi klager det altså lige til. Bum bum. Hvad vil han gøre nu? Han kommer ikke herover i hvert fald det hele 100. Og skal vi altså lige købe en pickaxe. Hvad ham derovre, han kommer heller ikke. Ikke lige nu i hvert fald. Skal vi altså lige købe TNT? Det gør vi. Og så køber vi også lige. Det kan vi ikke få lov til. Super. Jamen, det var dejligt. Står han der, så hvis der fisker derinde. Jeg tror, jeg går og tager ham herud. hvor er det irriterende. Nu må jeg så undskylde, at lige kommer de her hoste udbrud en gang imellem. Prøv lige at se, om jeg kan få det ud. Men det kan altså også godt være, at jeg lige får glemt det. Det ville jeg være meget ked af, hvis jeg gjorde, men det gør jeg. Højst sandsynligt. Du skal ikke dø endnu. Jeg skal lige... Okay, det skal du så, fordi den er simpelthen ikke åbnet, så jeg... Nej, den laver du ikke på mig, den der. Ved du hvad? Det gør du måske. Og ved du hvad, det får du så også lov til. Ja. Fordi så lokker jeg dig herover igen, ikke? Med dadler og fumage. Så skal du ned igen. Og hvem er herover? Er der nogen herover?
Ja, det var der. Der var en herovre. Det synes jeg godt, jeg kunne se. Synes godt, jeg kunne fornemme, der var en. Sådan det. Sådan er det. Og jeg skal lige have sådan en her. Og så skal jeg have sådan to her. Og så skal jeg have sådan en her mere. Ja tak. Godt nok. Og flere blocks. Flere blocks. Sådan der. Boom. Er vi der? Vi er der. Er vi der? Og rød tager simpelthen grøn ud nu, tror jeg. Med mindre at... Det grønne gjorde et eller andet der. Det så lidt sjovt ud. Sådan der. Jeps, der lavede den. Klassikeren. Ja tak. Nemt. Oh, jeg skal bare ikke blive blastet ud nu. Det magter jeg ikke rigtigt. Sådan her, op her. Og så gør vi sådan her. Og så skal du udenom, ikke? Ej, du lavede den simpelthen ikke, den der. Det gjorde du ikke lige ved mig. Sådan her. Den her kan jeg godt vinde. Kom nu. Han står og køber. Han står og køber. Han står og køber. Han får købt det stensværd. Ja. Sådan der. Stærkt. Okay. Det var en længere kamp. Vi skulle igennem der for at få ham derud. Men det gjorde vi altså alligevel. Så det var det hele værd. Vi har slet ikke fået opgraderet noget, så lad os lige få gjort det. Lad os lige få nogle upgrades. Jeg plejer at være rigtig hurtig inde i midten på det her map. Også det her map. Jeg har været super langsom inde i midten i dag. Det har ikke været så godt. Ikke på den front i hvert fald. Men ellers har det været okay. Jeg har vundet et spil. Og det ser også ok ud nu. Og selvom jeg ikke har nogen seng. Jeg vil stadig sige, at jeg har sådan semi-gear. Og er på vej til at få endnu bedre gear. Kun én dog. Lidt ærgerligt. Men rød virker til at være meget aggressiv type. Så lad os prøve at se, om vi ikke lige kan få sparet sammen til en enderpearl. Eller bare komme over på basen på en eller anden måde. Jeg skulle lige sikre mig, hvor mange jeg havde af emeralds. Om der var blevet taget to alle steder. Eller om der var blevet taget sidste gang alle steder. Så der kun lå én alle steder. Men det gjorde der altså. Og jeg skulle lige sige, som I kan se, har jeg et flot regnbueform. Men det har jeg altså ikke. Jeg har en flamme. Jeg troede, jeg havde et regnbueform. Men det var ikke mig. Jeg var ikke grøn. Ikke grøn. Denne gang, jeg ved faktisk ikke, hvad var jeg sidste gang, jeg husker. Men lad os prøve at se her. Kan jeg komme ned her et eller andet sted? Kunne måske også bare vente herover, sådan så vi slipper for at gå herover igen. Kunne jeg gøre. Og gør jeg det også. Sådan der. Og så når vi kommer tilbage, så er der forhåbentlig en masse diamonds til mig. Det var det, jeg ville sige. Jeg kunne ikke lige finde nogen. Jeg kan ikke lige finde ud af, hvad fanden det var, der var til mig. Men det er diamond selvfølgelig. Og grå team er simpelthen ude nu. Rød virker til at være rimelig god. Aggressiv i hvert fald. Lad os prøve at se, om vi ikke lige kan få pillet noget af den entusiasme og glæde ved spillet af rød. Fordi det virker som en god spiller. Så lad os prøve at se, om vi ikke lige kan få gjort. Så de måske ikke hygger sig særlig meget ved at tage dem ud. Det er selvfølgelig lidt målet i det her. Det er meget ærgerligt, men man skal jo gøre nogen lidt irriteret. Det er jo sådan set det, man skal ved det her spil. Jeg burde måske, i stedet for at opgradere det, købe... Hvad hedder sådan noget? Noget fiddly hood. But. Hvad hedder sådan noget? But. Enderpearls. What the fuck? Der er nok mange af jer, der ikke aner, hvad jeg snakker om. Det forstår jeg heller ikke helt selv engang imellem. Lad os lige få taget og købt nogle fire charges og nogle dem her. Og... Men de sidste 12 emeralds, der køber vi altså lige nogle af de her. Jeg vil gerne købe noget andet også, men det blev det altså ikke til i denne omgang her. Og så køber vi altså også lige... Føler jeg, at jeg kan høre en, men det kan godt være de her blazes her. Jeg har lige skiftet til de her blazes. Jeg tror faktisk, jeg tager dem med igen, for jeg synes, det er irriterende, at man ikke rigtig kan høre, om der kommer nogen gående, fordi det larmer så meget. Så jeg tror måske, at jeg tager dem af igen og bare går over til villagers igen, og så er det lidt kedeligt, men... Sådan lidt, jeg vil hellere vide, hvad der sker, end at have et eller andet, der ser godt ud, som er ret så ligegyldigt. Og så tror jeg så også, vi går over til rød nu. Og jeg tror godt, rød ved, at jeg gør det. Sådan her. Jeg skulle bare lige sikre mig, at jeg ikke lige lavede et eller andet dumt der. Åh, det gjorde jeg så der. Au, for så er jeg sådan. Okay, jeg får nok ikke får lov til at gå derover. Ej, det gør jeg ikke. Det bliver en kamp til døden der. Det er noget lort. Nej, det gør jeg. Okay. Rød er simpelthen rød. Offer simpelthen sig selv. For at komme tilbage til basen. Hurtigt. Det vi gør her. Det vi gør sådan her. Hvad sker der for rød der? Rød panikker. Det er altså en side af rød, jeg ikke har set før.
Sådan der. Og så er jeg simpelthen langsom til at skifte over til den. Det er selvfølgelig ærgerligt. Og så nakker rød mig simpelthen for groft. Jeg er færdig. Og det var dårligt spillet. Det var super super dårligt spillet af mig. Og til noget sidst. Hvis du godt kunne lide videoen og kunne tænke dig at se en, der minder om, så klik det øverste billede over til højre. Men hvis du godt kunne tænke dig at se noget andet inden for Minecraft, så klik det nederste billede over til højre. Og hvis du også skulle være til noget andet end Minecraft, så klik ikonet over til venstre. Det er et link til min second channel. Nu er der også travlt, hvis du skal nå at klikke. Klik nu!